Jeg har noget rigtig, rigtig godt til jer nu. Jeg har nemlig lavet et super fedt samarbejde med Plenty om at lave mit helt eget abonnement. Hvor fedt er det lige at have sit eget abonnement. Det I får af det her abonnement, det er fri tale. Jeg taler rimelig meget i telefon. Jeg bruger også rimelig meget data. Jeg sender mange sms'er, mms'er. I skal slet ikke tænke på, om I bruger for meget af det ene eller det andet. Det hele er inkluderet. Og ikke nok med det, men alle de der magasiner og blade, som man bruger så mange penge på hver eneste måned. I får faktisk hele 70 ugeblade og månedsmagasiner med i det her abonnement, som I kan læse lige når I har lyst, og lige når de udkommer. Det er for eksempel Alt for damerne, det er Eurowoman, Q, Her nu, Ser og Hør. Det er også lidt til sladder, ikke? Jeg hører selv ret mange lydbøger. Men når jeg sidder om aftenen og læser godnathistorier for Holinolia, så kan jeg godt lide, at vi har en iPad, hvor jeg bare kan læse løs, uden at jeg behøver at have helt vildt mange bøger på det her børneværelse. Så alt i alt, så får I bare alt det, som jeg godt kan lide. Det er rigtig masse abonnement. Fri tale, fri data, sms, mms og 70 super fede ugeblade og magasiner. Tusindvis af e-bøger og lydbøger, og det hele til bare 159 kroner. Er det ikke fedt?